Jeg er glad for, at du stiller mig netop det spørgsmål, fordi jeg har lige talt det. Og 44 plus en hund. Overhovedet ikke nok. Jeg er slet ikke færdig med at slå folk ihjel. Det ved jeg simpelthen ikke. Men det er også, fordi jeg har skrevet den der Selma-serie, hvor det er sådan noget biologisk krigsførelse med bakterier og vira. Der er altså ret mange, der ryger i svinget. Jeg tror, jeg er op omkring nogen af 60. Men det er nok fordi, at der var nogen af 40, der røg i et terrorangreb, og så resten er spredt ud over bøgerne. Det har jeg simpelthen ikke tal på. Det må være flere hundrede. En ting er alle de folk, der sådan bliver myrdet af mordere, og så er der dem, der dør i sådan almindelige skuddueller i mine efterhånden 19 romaner. Men skal vi sige 500-700, så er vi vel ikke helt galt afmarcheret.